selvom man skulle tro, at hverdagen var ens på sådan en fabrik. Så kommer der pludselig nogle lærlinge og ødelægger dagen. Og nu synes jeg, at vi lige nu. Okay, jeg har smadret på bord allerede, ikke? Men altså... Henriette, de er færdige. Værsgo, ikke? Ja. Finally. Ja, det er rigtigt. Så kommer jeg så på arbejde næste gang. Så hvad har du lavet? Det var ikke de mål, Tina. På den positive side fik du jo virkelig fat i det der med at lave vildesring, efter du har lavet mål 8 gange. Det ved at forsøge og forsøge og forsøge, indtil det både lykkes, og så har du lært din fejltagelse. Ja, hvis ikke man, forsøger, ja. så opnår man aldrig sin mål. Det er det. Og vi har også nogle gange forsøgt, da du startede herude med at fræse. Så jeg synes, nu skal du til at fræse, Alexander. Store spånder. Det var jeg slet ikke vant til. Hvor du virkelig voksede. Ja. Sige, jamen, hvor pokker det? Jeg var bange, når jeg tog 1 mm. Nu kan jeg lige pludselig få fræsen til at tage 3 og 4 mm. Jeg tog 5 på et tidspunkt. 5 mm. Og det synes jeg var et kvantespring. Altså, du investerer noget mod. Jeg investerer en fræse. Ja. Eller et bord. Og så prøver vi os frem. Det er noget med at løfte fællesskab, uanset hvor lidt eller hvor meget man kan, ikke? For at få løst opgaven. Ja. Ja. Vi aner simpelthen ikke, hvad der kommer ind ad døren. Og, det. Og hvis du skal sidde og være død nervøs og kun kan lave øskner på kæder, eller hvad ved jeg, og lave 3.000 af dem, så vil du aldrig komme ind og komme på banen med alle de kvaliteter og alle de ting, du har i dig. Kan vi hjælpe dig? Ja, jeg kommer med en sten. Er det dig, der kommer med en sten? Så er vi lige nødt til at afbryde interviewet. Nu har jeg jo set mange lærlinge i de der 37 år, jeg har været herude. Og jeg synes, de sidste 10 år, i hvert fald, der synes jeg, de lærlinge, vi har fået, og det gælder også dig, de er meget mere voksne og klædt på til opgaven og små ærmerne op og gå til den. Chef, kan jeg få lov at sidde og arbejde efter fyreaften og lave de her ting? Det gør mig kæmpe glad, at du tager et initiativ for dig selv også, hvor du ligesom benytter dig af den her platform, du har her hos mig. Altså det, der er vigtigt for mig ved at komme på arbejde her, det jeg lidt forventer og håber på sker, at jeg ligesom lærer noget nyt, mens jeg er her. Jeg forventer, at min mester, han ved noget. Altså han er, jeg forventer selvfølgelig ikke, at han er oppe i ovnene, men jeg forventer, at han kender de teoretiske fagbegreber. Typisk i hvert fald, og kan guide mig til at kunne blive bedre. Kunne hjælpe mig til at kunne få en basal viden om det, som han arbejder med. Og det, som jeg også interesserer mig for. Altså det, at jeg har været her, giver mig endnu mere lyst til at være i branchen. Og endnu mere, at det er det rigtige, jeg gør, og det er det rigtige, jeg laver. 100%.